Okay, hej alle sammen. Vi se, hvor godt edit jeg egentlig har. Det er min første video. Skriv lige ned i chatten, om I elsker pump. Ja, jeg er rimelig dårlig til at edit. Men det går nok. Hvor er egentlig jeres sted, yndlingested at lande henne? Mit, det ved jeg ikke helt, hvor er. Jeg lander sådan lidt forskelligt. Men lad os bare prøve at vinde. Her kan I se min kombo. Like, hvis I bedst kan lide Ronaldo, og subscribe, hvis I bedst kan lide Messi. Så lad os se, hvem der vinder. I næste video kigger jeg. Okay, vi prøver at lande lige her. Jeg prøver at lande, dræbe bossen. Skriv hvad for en sæson nede i chatten. Skriv hvad for en sæson I er fra. Hvor I startede i Fortnite. Okay. Jeg prøver bare at komme ind. Okay. Drikker lige 2 bigs. Og så tager vi afsted. Så. Så også lige kisten og lidt skud. Skriv lige nede i kommentarfeltet pickaxer I, så I kan få skud og kister åbne eller åbne dem. Jeg gør nogle gange lidt forskelligt. Husk altid først at skyde kameraerne, før I går i gang med andet. I behøver ikke at spørge, hvorfor jeg tit skifter loot. Jeg kan bare godt lide forskelligt loot. Ja, okay, der er bossen. Jeg skyder lige kameraet. Begge kameraer. Eller jeg tror bare jeg skyder. Det er vist lidt farligt at være her. Så. Nu kommer vi ind i vognen. Jo, husk altid at åbne kisterne, før I tager tingen i en af de 2 ting, I bedst kan lide. Skriv egentlig nede i kommentarfeltet, hvad for en I bedst kan lide. Jeg kan i hvert fald bedst lide den. Og jeg tager den, fordi jeg også skal klare en challenge. Jeg tager den næsten hver gang. Den er også rimelig god til at spamme. Er I nogen, der bedst kan lide shotguns, eller nogen, der bedst kan lide spammer? Jeg tror, jeg bedst kan lide spammer.
Har I nogensinde mødt en YouTuber i virkeligheden? Jeg har mødt Kong Keen. Jeg tror, jeg kan høre en. Jeg tror, jeg skrider nu. Jeg kan godt prøve at dræbe ham. Bare fordi det er sjovt. Og nu vil jeg spamme ham. Ja, det gik da rimelig godt. Så. Hvad er jeres rekord egentlig i kills? I et game. Jeg ved ikke lige, hvad min er. Måske sådan 13, 14, 15 stykker. Jeg ved det ikke helt. Sådan. Nu vil jeg tage healing. Så. Endelig, så kan jeg prøve at gå ud og smadre folk igen. Hvis jeg ikke har fortalt, så er det her min første video. Okay, der var ikke lige noget godt. Kan I lide pump egentlig? Der er også noget galt med min pickaxe egentlig. Kan I egentlig bedst lide den gamle lille blå pump, eller den nye? Eller den har været her i lang tid, men skriv hvad for en I bedst kunne lide. Jeg prøver bare, og i den her video prøver jeg også at klare så mange bosser som jeg kan. Det blev jo en lille smule svært, men jeg kan nok klare 2-3 stykker. Jeg skal jo også huske at prøve at vinde gamet. Der er en helt derovre, der gemmer. Nej, overtager. Ja, godt. Jeg så noget lige at se ham. Jeg tror, han måtte forbi os. Eller mig. Hold da op. Jeg tror, du skal kigge tilbage, Marker. Så har vi lige keycardet også. Så har vi lige kosten. Så tager jeg lige kosten igen. Iler lige. Skriv lige nede i kommentarfeltet, om I har en YouTube-kanal. I næste video kan det være, at I kan se mine komboer og mine skins. Tror I egentlig, jeg kan vinde? Der var en lille svamp.
Skriv også lige nede i kommentarfeltet, hvad jeres yndlingsloot er. Jeg tror bare, at jeg skrider. Jeg tror min er den her Mythic Spammer. Gæt nede i kommentarfeltet, hvor mange kills Jakob kan få. Men I skal ikke snyde. Lige nu har jeg 5. Men I skal ikke bare scrolle frem i videoen. Prøv at gætte lige nu. Og prøv også at skrive, hvor mange skins I har. Jeg har 142. Lad os se, om jeg kan vinde. Det bliver spændende, hvis jeg vinder. What? Jeg har lige præcis 199 shield. Og liv. Det kan være en anden video, jeg prøver at lave, hvor at jeg prøver at ramme præcis 1 liv. Så kommer stormen. Jeg tror bare, jeg lige tager væk. Der var nogen helt deromme. Men skal jeg lægge mærke til dem? Nej, for der er 2. Jeg lader være med at fight dem. Og i hvert fald lige holde mig lidt bag dem. Og så fighter jeg. Spammer bare. Sådan. Ja. Hold da, han har været lidt liv. Nej. Nu skal det være. Der er kun 17 mennesker tilbage. Nu er der kun 16 mod mig. Har I egentlig set ham på YouTube? Okay. Har I nogensinde prøvet at lave sådan rigtig godt no-scope? Jeg er ikke sådan helt vildt god til no-scope. Men jeg er god til at snipe nogle gange. Det var bare en kylling. Jeg lader være med at tage Loot Island, fordi jeg skal jo også prøve at vinde. Det har jo også min første video, så jeg vil gerne prøve at vinde i min første video. Subscribe, hvis I elsker guld pumps. Jeg kan i hvert fald bedst lide den shotgun, jeg lige købte. Jeg tager riften. Så ser hvor der er nogen. Prøv bare at light lidt, for lige at se, om der er nogen. Jeg tror bare, jeg tager væk. Prøv bare lige at finde nogen. Og husk at gætte med, hvor mange kills jeg får i videoen. Nu er der kun 8 mod mig. Prøv at klare det.
Prøv at gætte, hvor gammel jeg er. Jeg siger det ikke, men bare prøv. Måske har jeg en... Måske taler jeg yngre. Det ved man ikke. Måske taler jeg ældre. Det kan også være. Oh. Jeg tror ikke, jeg går efter den her boss. Det er alligevel rimelig mange bosser, vi har klaret. I hvert fald 2. Og bosser er jo heller ikke det letteste. Prøv at skrive ned i kommentaren, om I spiller Fortnite. Og skriv også ned i kommentaren, om jeg skal prøve at spille andre spil. Altså, jeg vil gerne prøve at spille Roblox på et andet tidspunkt. Det kan være næste video, at jeg tjekker ting ud og måske spiller Roblox. Der er kun 6 mennesker mod mig. Jeg hentede lige en mikrofon, så jeg taler en lille smule tydeligere. Der er en mand der. Jeg prøver at få ham. Men han har vist en sniper, så han må være ret god. Men jeg skader ham også meget. Han vidste nok ikke helt, hvor jeg var ordentligt. Kun 4 mennesker mod mig. Det kan jeg godt klare. Okay. Jeg er så tæt på at vinde. Please, jeg kan vinde. Jeg håber så meget, jeg kan vinde. Jeg kigger lige på mappet egentlig om Loot Isles. Loot Island er ikke engang taget endnu. Det er egentlig lidt sjovt, fordi det plejer at blive taget lige med sammen. Men der er vist ikke nogen, der tør. Jeg kan jo vist høre nogen. Jeg tror, jeg skrider. Eller nej, jeg bliver, fordi han kommer der. Der er nogle stykker. Og der er også en helt bag os. Og der er også en, der lige kørt væk. Så der er nogle stykker. Jeg tror bare, jeg kører væk på motorcyklen nu. 3 tilbage. Hvor må hun blive af? Bilen står jo der. Den hun tog væk i. Det lignede lige, hun snipede, men det ved jeg ikke, om hun gjorde. Hvor må hun er? Jo, hun er der. Hun snipede. Godt. Hun har broomstick. Jeg tror bare, jeg flyver ned jo. 2 tilbage. Drumpgun. Skriv også lige, om I kan lide Drumpgun. Jeg er ikke den største fan af Drumpgun, men den er god nok. 2 tilbage mod mig. Ja, jeg prøver at skyde ham ned med min AR. Helt ned for bunden. Husk altid at skyde helt ned for bunden. Det gør jeg i hvert fald altid. Nej, det var ærgerligt. Nej, han sniper.
En tilbage. Ham deroppe i basen er den sidste. Kom så. Jeg kan godt vinde det her. Lige det sidste. Han sidder bare nede i busken og sniper. Jeg tror ikke, jeg kan klare en sådan en camper. Jeg prøver at spamme ham. Hold da op. Godt nok en god fight, det her. Jeg tror, han skrider. Jeg tror, jeg skrider efter ham. Hvor end han blev af. Gik han derned? Gik han herned? Nej, det gør han vist ikke. Så går han nok op i sin et eller andet sted. What? Hvor blev han af? Ses i næste video.